Koldt og fugtigt derhjemme, så snart du åbner et vindue om vinteren. NAKOR solluftvarmeren forsyner sig helt selv med sollys, og det til nulstrømomkostninger. Den ventilerer og varmer på samme tid, og hæver temperaturen med 5-20 grader. Og skifter hele luften i hjemmet ud på cirka 2 timer. Varm, tør luft fortrænger den fugtige, mugne og indelukkede luft. Hytter, garager, drivhuse, bryggers, kældere, installér den, så holder alt sig tørt. Intet stik, ingen gas. Den tjener sig ind på 2-3 år. Smartere end at købe en affugter og et varmeapparat hver for sig. Nysgerrig efter, hvordan den passer ind i dit hjem?